Hej med jer. Hvad så? Hej, det er godt. Velkommen tilbage. I dag har vi en gæst. En gæst. Åh, det er faktisk en af de rigtig gode gæster. Det er faktisk en af de rigtig gode. Og det kommer til at gøre lidt ondt. Vil du afsløre det? Jeg vil gerne afsløre det. Vi skal lave noget med vores nye single, og vi har fået en gæst, som skal prøve at rappe. Han er helt vildt god til det, og jeg tror, det bliver overdrevet fedt. Tror du, han er god til det? Ja, mand. Nå? Jeg tror, det bliver det perfekte remix. Det kan være, det bliver en fremtidig featuring. Ja. Ja. Er du klar? Skal vi bringe gæsten ind? Ja, det kan vi. Woo! Så kom! Velkommen til, Thomas! Tak for det! Wow! Er du frisk? Jeg er så frisk! Yes! Jeg er altid glad for en udfordring. Virkelig glad for det her. Fordi Thomas, du er jo vild med rap. Du? Ja, altså... Jo, jo! Det er du ikke. Altså det der vild med rap, det er hver fredag hele efteråret, TV2, du står bare rapper. Prøv at se, du har misset et eller andet. Vild med dans? Er det vild med dans? Ja, altså jeg har godt nok danset til en rap en enkelt gang, men det tror jeg også er det. You what? Men altså, det skal nok gå alligevel. Altså, du er klar på det? Ja, helt. Jeg er 100% klar. Altså, du har simpelthen ikke rappet så meget før? Nej, det kan man ikke sige. Men jeg er klar til at give den en skalle. Det er fedt. Det bliver rigtig godt, Johnny. Okay. Og jeg er god til det meste, så det skal du overhovedet ikke være. Ja, det er godt. Naturtalent. Bare helt roligt. Ja, det tyder. Ja, vi skal i gang med at kigge på det i hvert fald. Ja, det skal vi. Det er jo, au. Vores nye single. Au. Vi er sindssygt glade for. Og du er med i musikken? Det er det. Ja, ja. Og der er nogle ting, der går lidt galt der. Au. Det er meget rammende i hvert fald. Er det noget, der sker tit, det der? Det er mange år siden, men jeg har prøvet. Og jeg kan bare se det her billede fra mig fra den der film Vild med Mary, hvor der også er en fyr, der... Så. Vild med rap. Vild med Mary. Vild med dans. Vi er vilde med det hele. Vi går i gang med at rappe. Nu. Okay, så er vi ved at være klar. Altså, du har fået en tekst. Ja. Du har fået den printet ud. På papir. Uden musik til at starte med. Og sådan lige begynder at tage nogle af linjerne. Ja. Det gør af at falde ned fra en sti. På at tage... Prøv lige her. Prøv at gøre det først, så tager jeg sådan lidt... Det går af at blive stukket af en bi, yeah. Og det går af at falde ned fra en sti. Det går ondt at gå rundt med en vabel, og det må da gøre ondt at slå en sabel. Sådan kunne man for eksempel lige gøre det. Ja, altså det er den her. Ja, det er den her. Så er det dig, Thomas. 3. Det går af at blive stukket af en bi. Det gør ondt at falde ned fra en sti. Det gør ondt at gå rundt med en vabel. Og det må da gøre ondt at slå en sabel. Au! Og klippe sig i fingeren med en saks. Og blive kvalt i en ostehaps. Det gør ondt at få et slag med en hammer. Og det gør ondt at få en lammer. Det var også sådan, at man stod hjemme ved radioen og ved hoppøjsen i hånden. Altså, vi prøver det igen. Vild med rap, ikke? Yeah. Med en vabel. Og det må da gøre ondt at slå en sabel. Og blive kvalt i en ostehaps. Ja. Altså, de to første linjer, en melodi er sådan som... Det skifter lidt. Ja, det er moderne, det her. Det er avanceret. Ja. Tryk ind der, hvor det rimer. Okay. På det sidste ord, ikke? Ja. Bi og en sti. En vabel og en sabel. Nå, jeg synes det. Vil du selv tælle ind? 5, 6, 7. Det gør ondt at blive stukket af en bi. Hammer. Og det gør ondt at få en lammer. Bare med sten, sten, hvis det var dig, mand. Så fik du brug for en massage fra Thailand. Og det er svært at læse teksten, når man står den. Kør en mere måske, og så prøv at putte lidt musik på. Jeg synes, det går udmærket. Jeg synes, du udvikler dig fra gang til gang. Nå, men det er jeg glad for. Vi er på vej et sted hen. Der er langt hen til stedet. Oh, jo, men vi er på vej. Det gør ondt at blive stukket af en bi. Bare, mand. Det er ikke bare sjovt at være helst vej, mand. Thailand. Hvordan kan det være så svært at sige oste, kvalt i en oste, hapte, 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 haps? Det er fuldstændig som at, altså vild med dans er jo faktisk, ikke? At der er en, der er den dumme, og så den, der er de gode. Ja, bare dig, der er den dumme. Ja, jeg tror det. Indtil videre, der kan man næsten sige, at der har jo ikke rigtig været nogen regler. Ja. Det stopper nu. Fordi nu kommer musikken. Det er jo simpelthen dans takt. Okay. Det gør ondt at blive stukket af en bi. Det gør ondt at falde ned fra en sti. Fingeren med en saks. Og blive kvalt i en ostehaps. Blive kvalt
stik din ostehaps. Det gør ondt at få en slag med en hammer. Og det gør ondt at få en lammer. Finger med en saks og blive kvalt. Stik din ostehaps. Det gør ondt at få et slag med en hammer. Det gør ondt at få en lammer. Island. Det gør au, au, au. Så kan det stik på stolen. Au, au, au. Uhæld med søm på stolen. Au, au, au. Gåsen. Skaff mig lidt på dåsen. Tissemand i lynlåsen. En masse sten, hvis det var dig, mand. Så han fik brug for massagen. Ned fra Thailand. Au, au, au. Thailand steg fra stolen. Au, au, au. Uheld med søm på stolen. Jeg blev bidt af gåsen. Skar mig lidt på dåsen. Tissemand i lynlåsen. Fedt. Jeg er sådan ret meget at køre. Du vil med det. Jeg synes virkelig, at det går godt. Jeg må lægge mig flat ned og sige, wow. Men jeg synes bare, der mangler lidt. Det er fedt, du synes det. Altså, at du har lyst til at udvikle dig, det er jo bare en god ting. Tidt så, når de danser, så får pigerne nogle kjole på, så har de sådan lidt fornemmelse, og så gør det ligesom noget. Du siger noget. Du siger noget. Det er en meget fed t-shirt, den der, ikke? Lidt street, kan man sige. Nu skal vi bare lige have lidt swagger. Lidt swag attitude. Så det fik vi lige. Ja. Der var noget, der manglede. Okay. Det ser jo vildt ud. Og det er lidt fundet. Det ser bare om, det giver et eller andet, ikke? Du føler dig sådan rimelig badass, kan jeg se. Jeg synes sådan, at du er lidt mere badass end os lige nu. Men jeg føler dig fuldstændig udkonkurreret. Ordentligt brød, Tom. Det er jo skulder, der gør det, ikke? Jeg er jo ikke ret meget til at... Altså, nu synes jeg lige... Johnny Gummi tager sådan her over, ikke? Jeg kan godt lide, at du leger lidt med til syden. Du tager det til, og du bliver lidt... Man skal løbe sig ind i tingene, ikke? Ja. Er du klar til at fylde den nu? Jeg er så meget klar. Jeg forestiller mig bare, at Mette Blackman og Remy, de sidder nede foran og er klar til at give mig gode kommentarer. Vi er din backup rapper. At det lyder rigtig, rigtig godt. Ja. Det kan jeg lide. Så du frontman. Ny frontman i hele mig. Okay. Bring it on. Det gør ondt at blive stukket af en bi. Det gør ondt at falde ned fra en sti. Det gør ondt at gå rundt med en babel. Og det må da gøre ondt at sluge en sabel. Det gør ondt at knippe sig i fingeren med en saks. Og blive klædt i en ostehaps. Det gør ondt at få et slag med en hammer. Det gør ondt at få en lammer. Jeg har hørt, at det gør ondt at få en bajmand. Og det ikke er særlig sjovt at være en svejmand. For han bare en masse sten, hvis det var dig, mand. Så fik brug for en massage nede i Thailand. Au, au, au. Stem på stolen. Au, au, au. Uheld med søm på stolen. Jeg er nu bidt af gåsen. Skar mig lidt på dåsen. Med lidt lynlåsen. Au. Det gør så ondt. Jeg tror ikke, det er sundt. På en skala fra 1 til 10, hvordan synes du selv, det gik det her? Ah, 7 pil op. Men det er sjovt så meget, det giver det der, bare lige når man kommer ind i det. Jeg synes jo, at det var noget lidt underligt noget. Og det har den her samba-feeling faktisk, fordi man har bouncer så meget. Hvor er du vild med rap? Simpelthen. Yeah! Vild med rap 2.0. Kæmpe high five. Tusind tak, fordi du gad at være med. Det var super, super hyggeligt. Det var en krammer. Ah! Thomas Evers! Yeah! Hip som high! Hip som high! Hip som high! Og vi kommer for at holde!